Yes, vi vil kigge på differentialkvotienten for funktionen 1 over x. Så vi har funktionen 1 over x her, og vi bemærker, at den er ikke defineret for x er lige 0, for så dividerer man jo 0, men den er defineret for alle positive tal og alle negative tal. Og her ser vi en graf for den. Yes. Vi skal så vise, at differentialkvotienten den giver minus 1 over x i anden. Så vi starter med at kigge på nogle udtryk her. Yes. Hvad er det udtryk, vi ser her? Er det differentialkvotienten? Ja. Nej, det er faktisk ikke differentialkvotienten. Nej. Det er, hvad er det, man kalder det? Så hvis vi nu siger, at vi har nogle punkter her. x0 og x. Det er ikke differentialkvotienten, vi har der. Hvad er det? Dennis, hvad er det, vi har der? Det kan jeg ikke huske. Det er differenskvotienten. Nå ja, Differenskvotienten. Ja. Yes. Hvad er det? Så hvad skal vi skrive foran, for at det bliver til differentialkvotienten? Lim. Ja, så har vi grænseværdien for x gående mod x0. Og der var 2 variationer af differentialkvotienten her. Man kan også bruge denne her, det er så den nederste her, vi vil bruge. Det her det er også bare differenskvotienten, vi har stående her. Men hvis vi nu tager grænseværdien for h gående mod 0, så har vi differentialkvotienten. Og vi skal bestemme differentialkvotienten for 1 over x, hvis den eksisterer. Og vi tager selvfølgelig udgangspunkt i definitionen på differentialkvotienten. Okay. Så vi går i gang. Vi indsætter bare, det var jo funktionen f af x lige 1 over x. Okay. Så okay, vi skal altså indsætte punktet, vi skal tage funktionsværdien af x0 plus h, så vi indsætter x0 plus h på x's plads. Så vi får så 1 over x0 plus h, så minus, så skal vi tage funktionsværdien af x0, det vil sige, at vi indsætter x0 på x's plads. Dividerer vi med h. Okay, det her udtryk, det ser lidt svært ud, men det vi gør, det er, at vi zoomer ind på tælleren her. Vi zoomer ind på den der tæller der, og så ser vi ikke, vi kan omskrive den lidt, så vi simplificerer den. Kigger bare på tælleren nu. Den har vi stående på det her papir. Så hvad kunne vi gøre her for at simplificere det her udtryk? Vi kunne prøve at, hvis vi tager den første her, skriver lige den første brøk her. Hvis vi ganger med x0 både i tæller og nævner, så har vi ikke gjort noget ulovligt, vel? Niks. Så hvis vi ganger med x0, så ganger vi også lige med x0 nede i nævneren. Så har vi ikke gjort noget ulovligt. Og så den anden brøk her. Den ganger, altså man kan sige, at den har vi så forlænget med denne her nævner, ikke? x0, ikke? Ved at gange med x0 både tæller og nævner. Så tager vi så den anden brøk her. Den forlænger vi så med det første ledelsesnævner. Det vil sige, at vi ganger med x0 plus h, både i tæller og nævner. Så vi ganger med x0 plus h, og med x0 plus h. Sådan, hvad er der sket nu? Så nu har vi jo samme nævner i begge brøker, ikke? Der står nøjagtigt samme nævner i begge brøker. Og så kan vi jo lægge dem til hinanden, eller trække dem fra hinanden, ikke? Eller trække den her fra den anden, ikke? Det kunne vi ikke før, fordi de havde forskellige nævner. Så det vil sige, at vi har altså nu nævner den samme. Og så kan vi så sige x0 minus det der. Og så er det minus hele det der. Så vi skal lige huske en parentes. Sådan. Godt. Skal vi lige prøve at se, om ikke vi kan ophæve den der minusparentes. Skriver lige nævneren igen. Så står der x0. Godt. Hvis vi ophæver minusparentesen, hvad står der så, Dennis? Står der x, eller minus, altså minus x0. Ja, minus x0 er, og minus h. Ja, minus h, ja, sådan. Vi ændrer altid fortegn, når vi ophæver en minusparentes. Godt. Er der noget, vi kan få kort her? x0. Yes. De æder hinanden. Så står der bare minus h divideret med x0 plus h x0. Okay. Og det her, det var jo så det, vi havde. Nu kan vi indsætte det her udtryk. Det var ikke her, det var. Vi holder
der. Vi har den der lidt mærkelige tæller der. Den har vi omskrevet til det her. Så det der udtryk, det indsætter vi nu. Der. Så det der, så skal vi så skrive minus h divideret med tak skal du have, sådan, okay, godt. Nu har vi sådan tre, nu er sådan dividere streger to gange. Det man kan gøre, det er så, at så kan man egentlig bare sætte denne her nævner ned i den der nævner der. Det er lovligt. Sådan, det vil sige, at nu har vi bare én brøkstreg, så skal det hele stå nede i nævneren. Det vil sige, det der h der, så skal vi så gange med x0 plus h og x0. Sådan, det kan man gøre. Okay, er der noget, vi kan forkorte væk nu? Shabir, har du bud på? Ja, h, lige præcis, ja. Helt rigtigt, ja. Vi kan jo se, nævneren den er faktoriseret. Der står h gange det her, gange det. Og når der er faktoriseret, så kan vi sådan forkorte, ikke? Så det vil sige, nu står der minus 1, må der være tilbage nu, divideret med sådan, okay. Så kan man sige, det der med, vi vil gerne finde grænseværdien for h gående mod 0. Det kunne have været rart, hvis det nemmeste er jo altid bare, hvis man kan indsætte h lige 0 her, men det kunne vi ikke gøre til at starte med, fordi så dividerer vi med 0. Men spørgsmålet, kan vi nu indsætte h lige 0 her, uden at vi dividerer med 0? Det kan vi sagtens. Kan vi faktisk godt, ja, for nu står der x0 plus h, så det kan vi faktisk godt. Og hvad så, når man indsætter, skal man så også skrive limes, eller hvad? Nej. Nej, så lige præcis, så skal den væk. Så er der minus 1, divideret med x0 plus 0. Sådan ja, og hvad giver det så? Det giver minus 1 divideret med x0 i anden. Og det var faktisk det, vi skulle frem til, var det ikke? Var det ikke det, som vi så? Hvis vi differentierer 1 over x, så giver det minus 1 over x i anden, ikke? Så kan man så lige sige, nu har vi fundet frem til det her, det var så for et eller andet punkt x0. Lad os prøve at kigge på, vi skal også altid stille spørgsmål, eksisterer. Hvad er det grænseværdien, den ikke må give, for at differentialkvotienten den eksisterer? Uendelig. Yes, plus uendelig eller minus uendelig. Men spørgsmålet er der nogle problemer her, i den her situation her, hvis vi har det her? Hvis vi indsætter et eller andet tal på x0's plads, så vil det vil ikke give uendelig eller minus uendelig, vel? Vi får et tal. Der er selvfølgelig den der situation med x0, hvis den var lige med 0, men det måtte den jo ikke være, vel? Fordi jeg kan sige, at funktionen var slet ikke defineret, når x er lige 0, vel? Så der er slet ikke nogen problempunkt. Så vi kan helt klart sige, jamen differentialkvotienten den eksisterer, og det gør den på hele definitionsmængden, altså selvfølgelig bare ikke, når x er lige 0, men der var funktionen slet ikke defineret, så det punkt er jo slet ikke interessant. Så, yes, godt. Tror I folk forstår det? Ja. Godt. Tak for hjælpen, Dennis og Shabir.